Kom til den! Det er nu, du døde. Det er nu, du er nødt til at stå. Vi skal ned og parkere. Du skal ikke ind og have en. Han gider, når du tør med. Jeg kan ikke måle. Jeg kan ikke måle. Oj, det går hurtigt nu. Vi skal skifte på at stå. Okay. Bare lukke stå. Stående går der 10 spiller, så får du den. Nej, jeg har ikke set det. Bare skal lidt. Tag lavet. Nej, Frank on! Frank on! Fik jeg lige dæppet for dig? Nej, fuck, hvor har jeg været til lysen. Han er overskudt, og står og snakker med ham. Det har jeg ikke. Hvordan vi har lov at gøre? Ja, det er godt op med den ene fod. Felix, skal du ikke også ind? Det er så ude ved ham, så vi har noget at prøve med. Felix, ikke også ind? Nej, vi skal være gode her. Det er ligesom, at vi er her. Det siger du også, Simon. Han har fået for stor bob, man kan slet ikke løbe rundt. Sejr, skal du ind? Nej, jeg er ikke. Fuck, jeg er ikke så har vi bare gået efter hurtigt. Ej, det er godt. Så er det lidt, at du har så vist.